Jeg synes, hun laver sindssygt god musik. Og så har hun jo bare en guddommelig stemme. Og så er hun bare super tjekket. Og har enormt meget teknik. Altså, hun har jo en fuldstændig sindssyg range. Hun kan jo ramme toner, der nærmest er, altså, man tænker burde være fysisk umuligt at ramme. Altså, nu kender jeg hende jo ikke personligt, men bare ud fra, hvordan man sådan... Nu har jeg bare set nogle snippets på hendes Instagram og følger jo med, fordi at, jeg ikke kalder mig selv. Jeg er lidt fan. I'm not gonna lie, okay? Men hun er bare... Altså, sådan, hun virker bare som sådan en boss-ass woman, der bare altså, tager styringen og ved, hvad hun vil have, og ved, hvordan hun skal bede om det. Jeg synes, hun inspirerer mig med hendes... Specielt hendes nyeste musik, som er lidt mere urban. Altså, lyric-wise og sådan melodier og universer. Og hun sætter jo... Altså, hun er jo en trendsetter. Hun sætter ligesom bare baren for, hvordan... Nu lyder musik sådan her. Jeg synes bare, altså hun er enormt sådan, hvad skal man sige, teksterne, udover at meget af det lyder som noget, der er meget personligt, så er der også noget, der bare er god historiefortælling.